Undskyld. Jeg vil bare lov at tage ordet. Jeg vil bare lov at sætte, lægge kortene på bordet. Hvem er det med en og stemme vildt beundrer? En pige, som forstår ham virkelig, er for ham et viderum. Hvem er det, der er altid lige at synes, sympati uden beregning eller bagtanker, som gør det forbi? Min beundring er stor og ganske speciel for en pige, der er smuk som en fotomodel. Jeg har tit piftet. Men lad mig være ærlig. Jeg kan bedre lide en tomboy. Tænk, hvor meget man kunne have sammen, hvis ikke man er dum nok til at bryde fryden og gammen. Det erotiske er jo kun en last, som låser ens livssyn uhyggeligt fast. Lad os derfor, de herrer, udbryde et nøj, hvor jeg beundrer dig, du skønne tomboy. De herrer, hvor vi hører, kan de? Nøj! Mandsjournister hele bunden. Jeg har da aldrig kendt noget lignende. De herrer! Nøj! Du er ikke en mand, vel?